hele kroppen nu? Ja, du mangler lige sådan lige det øverste af håret. Og så, let. Så prøv. Kom så. Kom så. Tryk. Mere far, kom nu. Kom. Åh, lad dig være med at gå og pive frem i stedet for, mand. Der er kun... Hold kæft, jeg kom lidt til. Kom nu! Og så... Ja, det var bedre. Det var bedre end sidst. Så vil jeg stoppe med. Men det er godt. Hallo. Hej. Du kunne godt have taget lidt det løs. Det tror jeg godt, du kunne. Den var god nok. Det er det, jeg kom efter. Hvad så? Hvornår der skal over 300? Over, det skal nok være muligt. Kæft, den var let, Marhauke. Thank you.
så holdt de klubstævne ugen før det. Klubmesterskab ugen før. Så fik de rutine. Men det kunne blive klart. Alle klar, alle besøg. Men noget rigtig var der igen. Men det der tror jeg, de har gjort, da de hørte klubmesterskaberne, så holdt de en uges fri. De kom ned. De skulle have haft træningsdagen i dag. Og der var pisse irriterende, når man skulle være dårlig, og døren skulle samle op. Fuck, man kan bane en sort og sindssygt. Og så når man satte sådan af ham, der var dårlig, så er det sådan at lære. Så siger han sådan, så siger læreren sådan, jeg tager, jeg smager det her af. Du siger der bare, at du fik proppet med mad, du skulle smage på hele lort. Og så skulle jeg fortælle læreren, hvordan det smagte, han ville komme efter mig. Hvad mangler der her? Der mangler. Hvad mangler der her? Der mangler. Hvad mangler der? Ikke til du har kommet med. Det er ikke spist. Det er ikke spist. Det er ikke spist. Det er dem, der har været dog til, men de kunne simpelthen prøve mere ned. Ja, der er ingen tvivl om dybden i hvert fald. Vil jeg sige. Rolig. Kom så.
godt. Præcis, lige omkring vandet. Nå. Det kan godt være, at jeg står lidt lidt, fordi nu står sådan der. Skåret bagfra. Det synes du godt, at det er sådan noget. Ja. Hvad er det, man kan få?